troubled and you need some love and care, and nothing is going right. Close your eyes and think of me, and soon I will be there to brighten up even your darkest night. You just call out my name, and you know wherever I am, I'll come running to see you again. Winter, spring, summer, or fall, you've got a friend. If the sky above you grows dark and full of clouds, and that old north wind begins to blow, soon you'll hear me knocking at your door. You just call out my name, and you know wherever I am, I'll come running, yeah, to see you again. Spring, summer, or fall, all you have to do is call, and I'll be there, yes I will. Now ain't it good to know that you've got a friend, when people can be so cold, they'll hurt you, yes, and desert you, and take your soul if you let them. Oh, but don't you let them. You just call out my name, and you know. Wie klar. Nej, I er dygtige. Er I så dygtige, I to? Åh, hvor skal tage en krig, inden vi er klar? Åh, græder hun nu igen, Gustav? Sagde den så, jeg skal lige gerne have hos os. Er du syg? Ja. Ja. Er den blinker, betyder det, at jeg er rig på, eller hvad? Ja, du skal ikke ham komme til tiden. Ej, han er jo en bukser over det hele. Vel, han skal holde fingrene for sig selv. Ikke, man skal holde fingrene for sig selv. Skal han have sådan en snapper? Er det sådan en slampert? Hvad? Er det en slampert, Gustav? Hvad siger du det? Lad os ikke komme med det. Vise, hvor fin den er. Hvad? Man kan næsten ikke se det på dig. Hvad? Er den dejlig? Hvad? Skal han ikke have en nyser? Hvad? Skal Gustav ikke have en nyser? Skal han nyser? Du vil have en nyser?
Ja. Nej. Det kan da være sjovt. Vil du smage? Sluger du det bare, eller hvad? Ja, nede ved vandet, der når vi går den frem, der er det, nu kommer ham, der skal spille lidt musik, når vi er lagt op der. Det er sgu da Kenny Rogers. Ja, han spiller op lille. Han spiller sig faktisk sådan noget. Han gør. Hvad? Vi hørte op lille flere en dag, dengang vi gik rundt her. Der spiller han sådan noget Kenny Rogers noget der. How rude you don't take your love down. Alle de andre heste og mad, ikke? Se, der kommer en gammel slotsfrue. Kan I se det? En gammel prinsesse. Meget gammel prinsesse. Ja, hun kan næsten ikke komme op på trappen. Så godt sætter hun lige lidt væk, Michael. Okay. Oh, jeg har da vist lidt sjov i øjnene. Der kunne spise dig i en mundfuld, den kunne. Ej! Hvad for salen? En kæmpe stor ladeport. Det er bare alt muligt. Åh oh, ja. Det er nu alt det papir, der ligger klar. Nu. Det er nok en, det er nok en blanding. Det er bare en stik før det her, hvis vi kan... Jeg gider det ikke!
Lisbeth og Lotte. Hvad er det, der koster? Hvor er julemandens værksted? Jeg er lige gerne med at lave flødeskum. Pas på næsen, og det var. Okay. Wow! Hvad er det her? Det er sådan nogle... Er det søde liv? Ja. Hvad gør du så? Nu er jeg bare lige i gang med at pisse det her flødeskum. Og så hvor meget skal det piskes? Det skal piskes indtil det er flødeskum. Indtil det er sådan noget skummet nu. Og jeg mener ikke, når det bobler, ligesom det gør nu. Det skal være creme. Men har du ikke snydt? Nej. Og pisket forvejen? Nej. Det gør vi ikke her i mit program. Så når jeg bager, så har det omkring 10 dage. Vi gør også nogle, hvor det skal køle af et par dage. Se, nu kan du se, at nu begynder det at blive lidt creme. Vi har sgu ikke råd til kamera og fået så længe. Men så kan du jo se, min far er derovre i gang med, at jeg snart til at smelte på chokolade. Se, nu vil hun lige vise det. Det er din undersat. Ja. Det er min anden far. Det er det søde liv. En stum person. Det er godt, skat. Kan man sige noget? Ja, og så tager jeg så lige, og man skal man lige sørge for at snitte chokoladen lidt groft, sådan, inden man smelter den, ikke sandt? Og så... Det er ret godt. Det lyder godt. Så er faktisk så rigeligt det der. Så kan man lige gemme en lille klump til en anden god gang. Og du har heller ikke snydt og lavet noget i forvejen? Vi laver aldrig noget i forvejen. Vi er altid lidt bagud, faktisk. Nå, men så er flødeskum færdig. Ja, det er mere færdig. Nu, når det ser sådan her ud. Det er fint. Hvad siger holdet? Hvad er næste trin? Så skal vi her blande så vidt. Ja, jeg også skal vi blande så det er noget. Der er uenighed. Vi kommer tilbage igen til det. Yeah!